Så håber vi bare på, at der ikke er nogen, der kan line et skud på mig op her. Der er en op til højre, op på bakken. Men venter han har set, der skal på mange indrører. Og dog, nej, han skal gøre klar til at res. Til at komme væk. Ja. Kan du se ham til højre? Oppe. Nå. Okay, du var fucked. Ja. Ja.